Vlado fra Midt- og Vestjyllands politi kører i Kirke Såby, ikke langt fra Holbæk Motorvejen, da han får en melding fra vagtcentralen. Der er tabt noget gods, som skulle være hele første morgenbane på motorvejen. Kunne du ikke køre og kigge på det? Hvis der ligger noget gods på motorvejen, der er det så, jeg frygter, at der sker et uheld. Det er det, vi ser ofte faktisk, når der er nogen, der taber noget gods. Så er der nogle efterfølgende, der kommer til skade. Disse optagelser viser, hvor galt det kan gå, når gods ikke er spændt fast under kørslen. Mindre ting vi jo gør, at bilisterne, der kommer kørende, vil lige pludselig bremse op. Det vil sige, at de risikerer at blive påkørt bagfra. Andre situationer, så laver de en undmivning, det vil sige, kommer ind i anden vognbane, hvor de igen risikerer at støde sammen med nogen. Så det er selvfølgelig ikke i orden. Det er sløseri at ikke sørge for at spænde sine ting. Det er modtaget. Jeg kan se, der holder en bil dernede i nødsporet. Er det dem, der anmelder mig kilo 806? Nej, kilo 806, det ved jeg ikke. Der er ikke kommet en anmeldelse til os. Der er kommet 2 anmeldelser på 112. Der har man altså tabt en sofa i første morgenbane. En sofa er jo en større ting jo. Der bør man fra starten af spænde den fast. Altså man kan ikke have noget liggende på et åbent lad, der ikke er spændt fast. Det er ikke lovligt, fordi det vil risikere at kunne ryge af. Og på 8, jeg har plus på den. Vi skal have noget blå blink derude. Jeg giver en lille spand kul og kommer og vender rundt. Den holder midt på kørebanen, Michael 806. Det er jo klart en farlig situation, så det gælder om, at vi hurtigst muligt kommer derud og får spærret af, inden det bliver påkørt, og vi risikerer det resultat uheld. Jeg kan forestille mig, at de biler, der holdt 2 biler i nødspor, det var derfor, de holdt der. Måske har haft lavet ordentlige manøvrer eller noget, det finder vi lige ud af, når vi når frem. Der ligger en sofa midt på Holbæk Motorvejen, og da Vlado nærmer sig, er en bil tæt på at ramme den. Ja, min første omgang, der skal jeg altså spærret af, sådan, så der er ikke nogen, der kører ind i den. Så jeg placerer patruljebilen på en måde, så den skærmer af for den her sofa og resterne af den, der ligger på kørebanen. Og så må jeg jo forsøge at få fjernet af det så meget som muligt. Hvis jeg skal vente på, at der kommer en skiltevogn og nogen, der kan fjerne, der kan gå rigtig lang tid. Og hvis det er muligt selv at gøre det, ja, så er det langt det nemmeste og det hurtigste. Der opstår hurtigt kø, og det er ikke alle bilister, der har lige stor tålmodighed. Der er jo nogle af dem, som efter min mening ikke rigtig bruger hovedet. De kan jo se, at der foregår et eller andet. Så begynder de at køre indenom på den her faktusbane. Der kunne man måske godt sige til sig selv, jamen jeg sætter lige farten ned. Det er nok ikke parkeret der, fordi de skal spise frokost jo. Altså, der må være en grund til, at de holder der, så sæt farten ned og køre langsomt forbi, og det var ikke alle, der var lige gode til det. Hvert år er der omkring 6.300 sager, hvor tabt gods akut skal flyttes fra de danske veje. Jeg ser, at der holder en bil i nødspor lidt længere frem, men det kunne jo være, at det er dem, der har tabt sofaen. Er det jer, der tabt din sofa? Ja, du har ramt det. Du har ramt det? Okay. Ja. Ja. Jamen, du skal bare... til vejhjælp på det. Ja. Du skal bare lave en anmeldelse til dit forsikringsselskab, og skriver, at der lå en sofa. Vi noterer det ned på vores standardrapport. Jeg har lige været ude at fjerne den. Det er heldigt, at der ikke er sket et alvorligt uheld. Det kunne da meget nemt være sket, hvis bilisten havde ramt den sofa, drejet til venstre, samtidig med, at der kommer en bil i anden bane, jamen, så har vi haft et alvorligt uheld med en påkørsel med 110 km/t. Altså, det kunne have gået grueligt galt, jo. Jeg har faktisk lige snakket med en anden en. Hun ramte mit skjold, nemlig. Okay. Hende var lige nede og snakke med om. Ja. Hende, der havde tabt den, nemlig, men det var det ikke. Nej. Men han, der tabte den, han har kørt op af der. Okay. Jeg er i tvivl om, man har registreret, når man taber en sofa i den her størrelse. At man så bare fortsætter, det er simpelthen dybt kritisabelt. Da man ikke stopper op, får tilkaldt noget hjælp, så man kan få den fjernet. Så havde vi måske undgået, at den her bilist havde kørt ind i den. Hvor meget er der sket med jeres bil? Jeg ved det sgu ikke, faktisk. Ja, det kan jeg godt se, det er. Nu tager jeg lige et billede også for en sikkerheds skyld. Da bilen, som har tabt sofaen, er væk,
er der ikke mere Vlado kan gøre i sagen. Hvis man efterfølgende finder ud af, hvem det er, så har man faktisk flygtet fra et færdsuheld jo. I sidste instans kunne det faktisk ende i fængselsstraf, hvis der var nogen, der kom alvorligt til skade. Godt, jamen kom godt videre. Jo, tak. Hej. Da Vlado melder sagen afsluttet til vagtcentralen, får han fat i sin tidligere kollega Henrik.